fantastisk. Ja, jeg vil, og Hjalte er fra Korea, men det er sådan en løgn. Korea Hjalte. Yes, yes. Så vi har Korea Hjalte mod AWS. Det er om level 39, mand. Shit, jeg tror, jeg er level 4. Ja. Åh, sådan er det, man lige har fået spillet. Det er altid. Jo, ja. Eller lige fået hots. Men ja, vi kommer til at spille på Cloud Kingdom. Jeg vil nok mene, det er mere en Zerg-favorite map, fordi jeg synes, der er så meget snoren rundt i det, og så synes jeg, Zerg kan komme rimelig godt omkring hjørnerne. Det er i hvert fald en interessant map, vel? Mhm. Ja, men hvis du bare smider os afsted med spillerne, så kører vi bare. Ja, vi har i top højre hjørne har vi Hjalte, der spawner som den blå Protoss, mens vi i venstre hjørne har Aves, som spawner som den røde Zerg. Yes, yes. Altså, det er jo standard som standard. Altså, der er ikke nogen af de her spillere, som vi egentlig kender. Vi tror ham nede i venstre, eller venstre hjørne her, han er fransker, tror jeg det var. Vi ser tidlig en drone, eller en probe her, men jeg bare prøve at lave en wall-in her. Han har faktisk det nye pylon skin i dag, jeg synes det er fedt, at der kommer nye skins ind. Det kan også spille lidt mere anderledes at se på, så det ikke bare er det samme igen og igen, og det er egentlig godt nok. Og så bliver der bare kastet good luck herfor noget, det er altså ret at se det, og prøv lige at tjekke den pylon ud der. Man. Vi har også en overlord her, som har fået et nyt skin. Fuck, man. Der er blevet sendt hernede, nogen på midten af mappet her. Og det, ja, jeg synes, det er en rigtig fed feature, der er kommet til spillet. Ja, men lad os se. Altså, der kommer... Vi har en tip-hul op for Zerg. Kan det passe? Ja, det passer. Hvor de laver bokken her, så han kan få ekstra probes, eller ekstra drones ud. Ja, og han... Jamen altså, lad os lige se. Altså, det vi nok ser fra typisk, eller fra Protoss-spilleren her nu, det er jo, at han nok laver et Forge-expand, som I så kan se med det samme, der kommer en Forge ned her. Og så at det hjælper ham med at få en expand ud, og så gør det sådan rimelig sikkert for nogle rushes eller et andet. Og jeg havde faktisk regnet med, at jeg nok ville se nogle små circlings komme fra... De er på vej, ja. Avis her. Eller ja, de er på vej, ja. Så han er jo egentlig, det han Protoss-spilleren her gør egentlig det rigtige som sådan. Han skal bare hurtigt have wallet af. Nogle waller hele, andre gør ikke, men normalt vil man nok lade være med wall hele, og så han sælger til at holde af, og så kan han få lov til at expande i fred, hvilket han tror, han får lidt problemer med at nå det, med mindre vores circ-spillere måske ikke spiller så aggressivt med circlingsene, og bare bor dem med til at scoute med. Men det får vi at se lige om lidt. Hvad tror du? Så i hvert fald, de første circlings kommer ud nu her. Ja. Yeah. Jeg ved det ikke helt. Det skal i hvert fald blive spændende at se, hvad... Ja, fordi nu er kanonen næsten op. Jeg ved ikke om, jeg tror faktisk Circlings de når derhen, og så kan Fren faktisk godt nå at komme ind og få lov til at scout. Ja, de får, de får lov til at scout her, tror jeg. Ah, det kommer måske lige op. Uha. Meget vildt trækker af alt det der, at smide en pilot op. Ja, altså som I så kan se, altså så er det jo, så forsvaret, det holder rimelig godt her, fordi kanonen laver 20 skader, der er bare ikke meget at gøre. Cancel selvfølgelig den der, og får pengene tilbage, og får direkte smidt sin Nexus ned, så han kan komme fremad med macro-gamet. Vi ser dog, at Zerg stadig ikke har smidt sin... jo, han har lige smidt ned nu her. Så han går også for lidt af macro-gamet, starter sin extractor her, så vi kan godt forestille os nogle... enten nogle roaches eller noget speedlings. Kom her lige med. Ja, det ville ikke være en overraskelse til en rimelig standard start for begge spillere lige nu her. Og vi ser, at en probe går ned faktisk her, og der er faktisk helt åbent ind til expansion nu her. Jeg synes, jeg godt lige vil nævne om, at det er, at på den måde Zerg-spilleren, vores franske Zerg-spiller, han har placeret tingene, det er, at han har sat en overlord herovre, så han kan faktisk se, hvad han egentlig laver som sådan, og egentlig bare free scouting, og de Zerglings her rundt omkring, er egentlig ikke så stor en betydning mere nu, andet end bare lige at sørge for, at der ikke kommer nogen probes, og vi sætter den der probe smut derned. Der kunne godt være på en potentiel pylon, men det er nok mest bare for at simpelthen at få noget scouting ud, så han kan se. For han vil nok gerne vide, hvad hans fjende gør lige nu. Og så med, han finder nok ud af lige om lidt, at det er en hatchery, der er på vej. Og sådan vil være fedt for ham at scout den gas der. Han får i hvert fald, indtil videre har han fået en fin scout. Han får set den expansion der, og han er godt på vej rundt. Men jeg tror, den er queen her, der tager den ud, inden han ser alt for meget. Han ser den ene gas. Men mere får han ikke lov at se. Nej, men der var jo egentlig heller ikke, altså han har jo fået, det er så speedlings, vi får frem her, og vi kan se, at han droner
rimelig vild. Så der er ikke nogen former for real rushes herind til vi starter ud med. Begge sider er egentlig bare i gang med at macro op og sørge for, at de får deres økonomi til at køre og får kronoboostet sine begge sider. Jeg er faktisk lidt overrasket over, at han ikke har fået et mothership call endnu. Jeg mener ellers, at den er faktisk, at han går fra Stargate. Ja, han går fra Stargate nu her, og må ikke vi ser den famøse orakelåbning, eventuelt med noget harassment. Ja. Ej, det er måske lidt for sent for den, men han kan i hvert fald... Måske lidt, men altså, der er helt klart det potentiale for, at der kan komme sådan et oracle derind, og så bare lige... for de kan eddermame bare riste en hel drone line, så det siger noget. Det tager ikke lang tid. Lige præcis. Så ja. Rimelig standard faktisk fra begge spillere lige i øjeblikket, at de er rimelig vant til at se fra Heart of the Swarm af. Hvis vi kigger ind på... vores production endnu, så kan vi se, at der er speedlings limit, og så kommer der 7 roaches ud, så der er faktisk der er lille potentiale for, at det kommer 7 roaches, og egentlig bare lave noget pres på ham som sådan, fordi og det kan faktisk godt blive lidt af et problem, fordi vores Protoss har egentlig ikke som sådan det vildeste forsvar, eller noget til at holde af. Nej, han har ikke sin mothership core ud endnu, så han kan ikke lave Planetary Nexus. Nej, nemlig. Og altså, det er jo det, der er så vigtigt ved den der mothership core, det er, at ja, du rent lave den der laserkanon, eller faktisk ikke huske, hvad den hedder, men... Ja, jeg tror, den hedder Photon Overcharge. Ja, Photon Overcharge, og det gør sådan, at han kan stort set defende hele sin base, og det er jo intet problem med det. Og vi har altså de her 6 roaches på vej over mappet nu, med 4 speedlings her. Det kan altså godt lave forholdsvis stor skade, hvis vores Protoss-spiller her, han ikke passer på. Det skulle ikke være sådan, du har muted dig selv, vel? På det et eller andet. Meget muligt, jeg har det. Det har jeg ikke mere. Okay, så det her roaches, de prøver på at komme ind, men godt de har... Godt ja. Hold dem lidt op og løfte dem op, og... han kan som sådan nok godt holde det fra, hvis han kunne tage et fortyd eller et andet. Det er lidt drastisk for vores franske spillere her. Men hvis han kan komme ind, så kan det betyde næsten et helt game for vores Protoss-spillere her. Jamen. Og han har lidt problemer med, at han prøver på at lukke det ind og laver 3 bear cannons og warper ind så meget han nu kan. Og jeg ved ikke, hvad tror du, kan han komme igennem? Jeg tror ikke, at han kommer helt igennem. Vi har stadigvæk et forsvar på den her sentry her. Og vi har 2, vi har 3 faktisk phoenixes, der kan løfte de her op. Åh gud. Er det... er du med endnu? Jeg er med. Så står du lækker. Nu kom du med. Jeg ved ikke, du lækker eller andet. Jeg ved ikke, hvad der sker her. Oh, fuck. Det er mit spil, der ikke svarer lige pludselig. Nu svarer det igen, så jeg ved det ikke helt. Må jeg lige lukke det. Oh, ja. Hvordan fanden unpause er det? Er du... Jeg er inde igen. Okay, du er good to go. Så okay. Jeg skal blive ready. Hvordan finder jeg over det her? Vi er ready. Sådan der. Og ja, det ser ud til, indtil videre han holder den udmærket. Der er nogle store skader på wallen, men alle de her photon cannons, de kommer altså ofte. Det er ret nok. Og altså, som sådan vil jeg også sige nu, at jeg vil give overhånden til vores søgspiller her. Han går nok lige ved at have rimelig mange minutter op i sin... ja, det er ikke så godt for ham, fordi han skal egentlig bare ud og expand, og det er også det, han gør. Og jeg tror, det Protoss, han havde regnet med, det var jo egentlig, at han ville... Jeg ved ikke, hvorfor der bliver blinket, men... Jamen, det er mig. Jeg må ikke klikke på ting, åbenbart. Så gør den det der automatisk. Ja, okay. Jeg tror, det han ville var, det var en eller anden Phoenix Harass, men han har egentlig ikke kunne få lov til det indtil videre på grund af det der Roach Push, men de der Roaches, de kan heller ikke komme igennem noget, så det er egentlig lidt, at... Det er bøvl fra begge sider, men som sådan, hvis vores søgspiller kan få lov til at få lov til at macro her, hvilket godt kan blive lidt af et problem nu, fordi der kommer noget af en stærk Protoss army her ud nu, men der er en immortal stock i basen, eller han har i hvert fald valgt ikke at tage den med, og trækker så de andre tilbage, og Void Race har de buffet rimelig meget, har jeg fået videre. Ja, Void Race, det skulle gerne have været en lille smule bedre nu her, end de er i Wings of Liberty, grund af Prismatic Alignment. Ja, vi sidder noget harassment nu her, der ryger nok et queen hernede ved tredje base, så der er ikke mulighed. Så lige ud til at den... Ej, den går ned. Jeg tog så godt nok en masse energy fra de phoenixes der. Og altså,
vi ser, at de der Phoenix ikke blive brugt så meget, som han nu gerne ville have gjort det til. Fordi normalt så skulle du jo gerne gøre en del skade med det, men altså nu er det jo sådan, at du kan sende alle dine overlords hen til en sporkruller, og så har du egentlig beskyttet alle dine supplier, og dine queens, de skal også bare lige være i nærheden af dit hatchery, og så er det egentlig good to go. Så Phoenixen lige nu skal er ikke de mest brugbare, og vores søgspiller tjekker, om der er en tredje base her, og indtil videre, så ser han ikke nogen tredje base. Men der kommer en, der er på vej her nu. Ja. Han har allerede sat en probe sted. Helt sikkert, og den kommer her lige nu, og altså, han vil sørge for, at han skal helst sørge for, at Protoss ikke får lov til at tage sin tredje base op. Til gengæld, så tror jeg, det bliver svært for vores Protoss-spiller her. At holde den, præcis. Fordi at han skal, enten så skal han have gjort noget andet ved den tredje vej dernede, så han kan sørge for, at han får lidt mere tid til at trække sig tilbage. Men der er mange cirklinger, så mange Rogers her, og jeg tror måske, der er chance for, at det Nexus, det ryger her lige om lidt. Ja, vi ser Extended Thermal Lands på vej, og det er et klart tegn på, at vores Protoss her, han går imod nogle Colossus. Men spørgsmålet er, om de måske er lidt for sent ude. Så han vil forsvare den base, så de kommer i hvert fald ikke ud til tiden. Ikke med Thermal Lands i hvert fald. Vi har ikke Colossus på banen. Ja, han får nogle problemer nu, og han angriber nu her. Og Circus, de prøver for at få surround. Rimelig okay for Forsvils, der kommer ind her. Så han ja, fint Forsvils. Først, og, men han vil gerne sørge for, at den Nexus, der den kommer til at overleve, og Fingers kommer ind og tager de her Roaches op og sørger for, at de heller ikke får lov til at gøre den skade, de skulle gøre. Men jeg tror faktisk, det er lidt for mange Circlings. Eller nej, det kan være en ryger, jeg er meget tæt. Den er meget tæt. Jeg skal cancel den, tror jeg. Nej, han klarer den, tror jeg. Ja, og den holder os. Den bliver holdt. Men 10 HP, så jeg, der var sådan cirka tilbage af det, og der er ikke meget. Og jeg kan klikke på ting igen, uden den pinger. Det er fantastisk. Det er jo lækkert, mand. Det er jo så lækkert. Vi har en enkelt Colossus ude på banen nu. Extinguished Thermal Lands er snart klar, samtidig ser vi Blink. Og Protoss Ground Armor, både weapon og armor faktisk på en. Så vi ser i alt det her, der macroer rimelig godt op. Samtidig ser vi dog på vores Zerg's side her. Muscular adjustments, og vi har tre hydralisks på vej, og en expansion mere. Jeg er faktisk sådan lidt våg på at sige, at vores Protoss-spiller er lidt bagud i macro her, fordi han får nogle problemer her lige lidt, hvis han prøver på angriben, og jeg mener virkelig, at vores Zerg-spiller her burde få det snipe, eller bare i hvert fald tage den next ud, fordi han gjorde så forskellet. Prøv at se den her kæmpe deadball, der er hernede i Zerg her på vej mod mappet nu. Det ser ikke så, det ser svært ud for vores Protoss-spiller lige nu. Det er godt, det er rigtig, rigtig svært at holde, hvis han vælger engage. Det bliver rigtig, rigtig svært, og især fordi der er store chancer for, at han mister den der Nexus, så den tredje base kommer heller ikke til at være så godt. Men vi ser faktisk lille counterattack hernede ved bunden. Men som sagt, altså det er fem Phoenix, men han får nogle... Og de skubber nu. Han skubber nu. Store problemer, ja. Og den bliver rigtig svær. Med så mange hydras. God forsvildelse i første omgang, men de forsvinder altså snart. Ja, han skal i hvert fald til at have nogle Corruptors ud af det eller andet, for de her Colossus her, de kommer til at riste Hydralisk, Roaches og Circlings, alt hvad han har. Godt være, at han har en vild her og vild Mako, der bare lige kører for ham lige nu, men han skal virkelig bare have taget den Nexus ud der. Det er virkelig den, han skal have taget, så han kan komme frem af i det her Mako, men han fokuserer alligevel på de andre Jonas her, hvilket jeg måske er ikke så helt enig med ham i fysisk. Den Nexus ud, før de der Colossus får lov til at gøre noget ved det, men jeg tror måske, han får lov til at få den Nexus med hjem, så han i det mindste i hvert fald kan få ja, Nexusen vil falde. Jeg synes, det er udmærket hold af Hjalte her, modsat måske ikke den bedste micro, vi har set fra AWS. Han skulle måske have muligvis trukket sin Hydros lidt tilbage, fordi de blev altså restet fuldstændig. Ja, men han skal i hvert fald have et tech switch til noget, eller i hvert fald op og få fat i det der Corruptus, så, eller der er faktisk også Vipers, han kan jo bruge som abduct, så kan han trække dem ind i herren og så få dem på den måde. Lige præcis. Der er mange flere muligheder nu, altså Corruptus, Vipers, og det er det, han skal op og have fat i nu, det er tech, fordi ellers så får han altså problemer med de Colossus, for det er en del skade, de laver. Det er jo double damage, så det er cirka 32 two shots på Hydrodisk, som ingen upgrades rent faktisk har. 1-1 upgrade kommer nu kun lige her om lidt, så godt være det vil macro game og, fra begge sider her, men vores franske spiller her, han har lidt nogle underlige timings, som ikke lykkes helt, men han fik den tredje base, og han er foran. Og jeg vil give favorittiden lige nok til vores søgspiller lige nu indtil videre. Ja, han er i den grad foran i supply, men hvis vi kigger her på Army Supply-tappen, så er han altså ikke ret meget foran i øjeblikket. Faktisk er Hjalte der foran i Army Supply. Men han er så stort bagud i Worker Supply, så spørgsmålet er, hvem den jeg ligger til i øjeblikket. Vi har i hvert fald en masse units ude, men der er ikke så meget counter de her Colossus i øjeblikket, som vi altså har tre ud af. Samt vi også har Skytors oveni og nogle Force Fields. Helt sikkert, mand, og de siger jo, at Void Race'ene, de har fået et rimelig vildt buff, og en af den der Void Race har eddermame med 15 kills, så det bliver vildt det hernede. Og jeg rækker ud nu.
tror faktisk ikke, at det kan vores... blive rigtig svært for EVS, den her. Ja. De Colossus gør så meget skade. Og den er fuldstændig ristet væk, den lille her, han havde her. Og indtil der, der er simpelthen ingen spinecrawlers på den her base, og den falder. Det kan jeg godt garantere allerede nu. Altså lige nu her, så kunne det faktisk godt være sådan, at vores Zerg-spiller får nogle problemer her. Han har mange hiders, så det er også et fantastisk damage output, det giver. Men når der står fire Colossus der og bare smelter alt, hvad der ligger foran dem, så er der ikke meget at gøre med dem der. Og jeg ser stadig ikke noget production til til et higher tech. Han har ikke engang... Jo, han har lærer tech, men han har ikke fået købt sit spire eller noget af den stil, så han sidder lidt i skidtet lige nu indtil videre, for den her Protoss her kan eddermame riste, hvad der er tilbage af Zerg-spilleren. Og den gror større og større. Vi har en der AWS, som er supply blocked lige i øjeblikket. Det gør det altså ikke bedre for ham. Mens vi ser Hjalte på vej mod sit... Ej, han er alligevel en del fra max start med den her Protoss Deathball. Den er altså virkelig stærk. Jamen, der er ikke meget at gøre indtil videre. Nej, jeg er faktisk lidt overskrevet. Nu kommer endelig... Vi ser endelig... Jeg kommer godt nok til at lave det nede ved hans main base, men han får det så sat op, og så får det... For han påbegyndt sit hive-tech, så han kan få fat i det der, enten vipers eller... Ja, vi skal lige holde med det her lille drop, der kommer fra Hjalte nu på Natural Expansion her. Fire celler til en War Prison på vej. Samtidig med, at han engager mod Third. En smule harassment her, mens... Og det er altså et godt angreb, der kommer til Hjalte nu. To spinecrawlers kun på basen. De der force fields der, dem kan man ikke sætte så meget spørgsmålstegn ved. Nej, og lige nu, som det er nu, så de der Colossus, de får lov til at lave den skade, de skal gøre, og nu trækker han så alligevel så lidt tilbage. Vi ser det her warp ind, der er højst sandsynligt nok bekommet, og at den anden base her, den bliver højst sandsynligt taget ud. De her fire cellers, de laver jo ufattelig meget skade. To queens er nede. Rogers kommer her for at back det op, men samtidig så er han nødt til at passe på ved fronten her, fordi der er ekstremt mange Colossus. Ja, han kan ikke trække hele sin her tilbage. Nu ser vi endnu en engagement her fra Hjalte. Går helt frem med den her fantastiske process her, han har i øjeblikket. Og samtidig, hvis der har Warp Prism tilbage på mainbasen, så kan, som nemt kan warp flere units ind. Og hvad kan AWS dog gøre ved det her? Altså, der er ikke meget at gøre ligesom sådan lige nu. Enten ja, hvor han mister sin tredje også. Han... Det kører som sådan egentlig godt nok for process-spillerne her. Og problemet er, at han har bygget Mutalisk. Det burde han ikke gjort. Han skal have fat i nogle Corruptors eller noget, fordi han kan simpelthen ikke slås med den her. Hvis han på en eller anden måde kunne få de der Colossus skudt ned, så ville han være i en fin position, men jeg tror faktisk, han kunne finde på at gå for et base race her, siden han har bygget en base helt ned til højre hjørne. Han gør det faktisk også helt op i venstre hjørne nu, tror jeg. Eller han scouter i hvert fald, han har sat en masse drones afsted her. Jeg ved ikke lige, hvad hans plan er, at være helt ærlig. I hvert fald ser vi mere Protoss action her. Altså, vi kommer nok til at se, at Protoss kommer til enten at trække sig tilbage for at forsvare, men han har en chance, for at tage en del drones ud, hvilket han nok højst sandsynligt får lov til at have. Ja, vi bliver restet helt dem her, og han får også den den fjerde base her. Protoss-spilleren, han har ikke meget... Som sådan, så ligger han i den gode position lige nu, og han er... Nu har han endelig fået taget sig sammen og så fået nogle vipers, men problemet er, at selve macro-gamet for vores Zerg-spiller her ligger lidt i problem. Altså, hans anden base har jo 8, 16, 24, 32 drones på en base, og altså så mange andre steder også, at det giver ham ikke nogen indkomme, og at vores Protoss-spiller, han kommer egentlig bare længere og længere fremad, så vi er ved at løbe ud tid for vores Zerg-spiller her. Han får nogle problemer lige om lidt. Jeg tror, vi kommer til at se en stor kamp her på midten af mappet. Det er selv Naga Tower altså blevet taget af Zerg, og her ser vi altså den engagement, der skal komme. De her vipers skal virkelig gøre noget fuldstændig fænomenalt her, hvor vi ser gode storms. Gud, vi får to feedbacks, fantastisk, og så er der bare storms. Blinding clouds, og der er bare intet at gøre her, vores... Ja, AWS kalder GG. Og Hjalte tager sejren. Hjalte tager helt klart sejren her. Der var det jo fantastisk, altså han lavede to feedbacks på selve vipers nede, så de kunne ikke få lov til at lave deres blinding cloud, hvilket det egentlig var en... Simpelthen, der var nødt til at lave nogle blinding clouds for at kunne klare det der, så Colossusen egentlig ikke kunne gøre noget. Men desværre, så fejlede Microen lidt her fra den Zerg-spiller siden, og ja, det var egentlig det første game, vi fik castet her, og jeg håber, I har nyttet det.